I Outlook 2010 er det nemt og hurtigt at finde det, du leder efter med forskellige søgeværktøjer. Outlook indeholder en ny, hurtig måde at søge efter oplysninger på. Når du indtaster et ord, søger Outlook i til- og frafelterne, emnefeltet og hele mailteksten. Når du står i søgefeltet, vises vanen søgeværktøjer automatisk. Her kan du eksempel specificere, om din søgning skal gælde for den aktuelle mappe, alle undermapper eller om du også vil inkludere kalenderaftaler, noter med mere i din søgning. I gruppen Indskrænk kan du fx vælge kun at søge i fra eller i emnefeltet. Hvis du vil tilføje disse søgekriterier permanent, kan du gøre dette for knappen mere. Herved vises søgekriterierne som separate felter, hver gang du stiller dig i søgefeltet. Har du tit behov for at foretage den samme type søgning, kan du oprette en søgemappe. Du opretter en søgemappe ved at højreklikke, og dernæst tilpasser du din søgemappe efter, hvad den skal indeholde. For eksempel alle vigtige e-mails, mails med vedhæftning eller mails fra bestemte personer. Fordelen ved en søgemappe er, at den viser søgeresultatet i en almindelig mappevisning, og du kan gemme den til senere brug, uden at angive søgekriterierne igen. God fornøjelse.